lige vise lidt om den røde Volvo her. Allerførst så starter vi lige sådan hurtigt indeni og kigger her, hvad der er blevet lavet ved den her. Planen er, at den skal laves lidt mere om indeni, sådan at det kommer til at se lidt bedre ud. Men modelbilen, den ser ud til at ligne rigtig godt i hvert fald, så en tro kopi af den første jo, så selve originalen. Men vi tager lige en kig sådan udvendigt her, hvordan den ser ud. Det er en bil, jeg cirka har brugt 3-4 måneder på at bygge, så der er virkelig lagt nogle timer i den her, og jeg synes sgu egentlig, at jeg har nået et så nogenlunde godt resultat, i hvert fald indtil videre, men der bliver nok bygget mere på den, tror jeg. Det ser vi til. Men lad os så starte smilet op og høre, hvordan det går. Lyset, det har jo været en kapitel i sig selv at få det lavet, men jeg synes da egentlig, at jeg har fået den godt fra det. Så det er almindelig nærlys. Så har jeg bygget fjernlys på den. Så vi kan se lidt om natten. Blinklys. Så er der selvfølgelig en masse lys ved siden af den. Så er det med trekanter og baglygter bagpå. Lidt små skaferinger. Så er den med hævbar boogie forvognen. Og det samme gør sig gældende på anhængeren. Der er så bare mellemaksen, der hæver. Og de to, de kan så hæve uafhængigt af hinanden også. Så det er sgu meget godt. Så er der bygge bremselys ind, automatisk baklys, motorblink og blitzlamper. Så alt i alt en meget, meget smuk bil. Næste bil i rækken, det er så Egon Hjort-bilen, som også har brugt 3 måneder på at bygge på hele tiden. Så, og der er så blevet lidt mere ud af kabinen i den. Der er kommet gardiner og lidt ekstra grej i. Den er så lavet lidt mere smart indeni, at der er så kommet røde lamper ind. Det var bare en lille test, om det virkede, og det gjorde det. Altså lyset på den her, det er så med kejler, faktisk mere eller mindre over det hele. Selv i svingerlys, eller sidemarkeringslys, er der kejler hele vejen rundt. Sådan blinklys overalt på trækket der. Og den er så også lavet det samme som den nye Volvo med hævbar boogie og mellemaksen. Og igen, de kan så hæve uafhængigt af hinanden, hvilket er meget rart. Så har vi på hængeren en lille Futures. Når vi spiller hængeren fra, kommer der automatisk klodser under. Sådan en lille detalje. På hængeren har vi så bygget, rullepræsending i.
og det kører jo genialt. Dog på forvognen vil den ikke acceptere det script. Det skal jeg så finde ud af hvorfor og hvordan og hvorledes. Så der har vi lavet en anden løsning, så vi også kan få signaler i den. Og den er med suge blæsekasse, som er bygget af Niels 1234. Og den har også bremselys, baklys og bremse. Så har den arbejdslys, man kan tænde, og så er der selvfølgelig også fotoblink med kejler. Og så har vi selvfølgelig den rigtige horn. Så ja, det var sådan set lidt af det, jeg havde at vise til jer i dag i hvert fald. Så jeg håber, I kunne lide det. Så vi ses. Hej.